Godmorgen. Klokken er 8:15. Lad os tænde noget lys og luft ud af det der. Jeg har 3 årgange Anders And, jeg kan kigge på, når jeg har luft ud. Men lad os bare komme op. Selvom jeg ikke sådan noget... Jeg har ikke sådan noget sådan særligt at stå op til i dag, men det er jo rart bare at komme op, jo. Så lad os bare komme op. Men huslejen er betalt, regningerne er betalt, jo. Så huslejen, regningen er betalt, der lån og sådan noget. Og der er mad og saftevand. Der er varme på radiatoren, så må det ikke, det går over det hele. Så slemt er det altså heller ikke. Det kunne altså være værre. Så jeg må til at, når min YouTube-penge kommer, jeg må til at spare et par tusind op, så jeg har mere end, næsten ingen penge her. Det er så det, jeg skal. Jeg bliver nødt til de næste par måneder at spare nogle tusind kroner op. Så jeg har et par tusind på min bankkonto og et par tusind i min pung. Det vil også gøre, at jeg får mere lyst til at komme ud og sådan noget. Jeg ved, jamen så har jeg en penge på hånden. Og der er sikkert også en kæmpe varmeregning på vej, vel? Hvis elregninger eller sted nærmest 200% og sådan noget. Og varme og sådan noget. Så skal jeg også lige være opmærksom på, at der er så kæmpe elregning og varmeregning på vej måske. Som er over dobbelt så meget som min normale. Altså der er lige pludselig kommet elregning på 2.000 kroner eller sådan noget. Eller 3.000, et eller andet er helt godnat, jo. Det er jo 200% stigning af meget, jo. Og der er nogen, der har fået deres varmeregning at stige flere 100% i Jylland, de der varme kraftværker. Så, altså, det er jo alvorligt for folk, der har sidder svært i det med penge, og deres budget, der lige sådan kører rundt der, de har ikke så godt med et budget. Og så stiger varmeregningen lige 300%, jamen det kommer jo til at påvirke deres budget meget, jo. Ja, der er mange mennesker, selvom de begge to måske har et arbejde, men så har de altså også et eller andet hus, de skal betale på afdrag, og to biler. Hvis de bor i Jylland, så er der næsten så er der ikke noget rigtig offentlig transport, så bliver de nødt til at have en bil og komme på arbejde. Hvis man bor ikke lige ved en stor by, jamen er nedlagt alle busruter nærmest, jo. Kører en gang hver tredje time eller sådan. Man kan ikke komme på arbejde, hvis bussen kører en gang hver fjerde time eller så. Så bliver nødt til at have en bil, jo. Og det er dyrt at have bil i Danmark, hvis det skal være en anden bil, bare sådan en lille blikkasse, en lille mikrobil. Hvis man vil have noget end andet af de der mikrobiler, de allerfarligste at køre i, jo, hvis man kører galt, jo. Hvis man har en lidt større bil, der kører 12-14 km per liter, jamen så skal man lige pludselig nærmest betale 500 kroner om måneden, jo. Grøn ejerafgift. Altså, de brugte Mercedes er altså mere sikker at køre i med 20 airbags end sådan en lille mikrobil som Toyota Aygo eller Citroën C1 og Peugeot 106, hvad de nu hedder. Eller en Suzuki Alto og sådan noget. Altså er der grund til, at Mercedes eller BMW koster mange penge, mange flere penge end Audi og så. Altså hvis du kører galt og kører normal hastighed og uheldigt, at du kører galt, så vil du altså hellere sidde i en sådan en stor tysk bil, en sådan en lille blækspand, som bliver mast hele sammen, jo. Jamen det gør at de andre store biler også, men de har så 20 airbags, de har meget stærkere biler og airbags og alt muligt.
så bremser de også bedre og alt muligt. Så det er ikke, og der er også nogen, der har brug for plads, hvis de har to-tre børn. Kan du ikke køre rundt i sådan en mikrobil, så skal man have sådan en SUV eller sådan noget. Ja, så lad os lige tjekke, om varmen kommer ned. Varmen ned der. Der er tre årgange, Anders Sander, vi lige kunne kigge på. Skal lige vågen først. Mangler 73. Og 1974. Så er der 1976. Så det kan vi kigge på. Men lad os lige vågne op her og lufte ud. Så men jeg fik da varm mad, men det er så også over 15 timer siden jeg har spist nu så. Jeg har spist lidt brunkage i går, bolsje og sådan noget. Det var en stor portion mad, det var det, men jeg spiste altså også klokken 4:30. Og der er så klokken altså 9 nu, 9:30. Så jeg spiser det heller ikke lige nu. Yes. Jeg har sikkert glemt at sende mig rundt to gange. Jeg har sikkert glemt at skrue ned et eller andet sted alligevel. Yes, jeg vil starte med at uploade det her. Så jeg vil bare stoppe nu, og jeg kan altid se Netflix og sådan noget. Kan I have en god dag også.